I følgende video vil jeg gennemgå beviset, der siger, at arealfunktionen er en stamfunktion til f af x. Vi forudsætter, at funktionen f er voksende. Vi bruger tretrinsreglen på arealfunktionen a af x. Første trin er, at vi opskriver funktionstilvæksten delta a lige med a af x plus h minus a af x. Andet trin er, at vi opskriver differenskvotienten. Delta a over h lige med delta a af x plus h minus a af x over h. Vi antager her, da vi tager udgangspunkt i denne figur, at h er positiv. Da arealtilvæksten delta a vil være lige med eller mindre end f af x plus h gange h og større end f af x gange h. Og det ses af figuren, hvor f af x gange h er rektanglen, vi har her. Og tilsvarende er rektanglen for f af x plus h gange h vist her. Tredje trin i tretrinsreglen er, at vi lader h gå med 0 i differenskvotienten. Jo, skal vi se der. Og der får vi så differentialkvotienten. Skal vi se, så er vi kommet her. Vi dividerer igennem med h i vores ulighed, og lader vi dermed h gå mod 0. Og der får vi netop, at differentialkvotienten til a må være lig f af x. Hvis man antager, at følgende er sandt, så vil man også kunne indse, at det er lige meget, om vi har x minus h, altså om h er negativ, eller om vi har x plus h, når vi lader x gå med 0.